Bruger du AI på daglig basis, så synes du har fået rimelig godt fat i platformene, men er gået lidt kold på motivationen, så er du ikke den eneste. Dem, som ser mine videoer for tilbagemeldinger, at jamen, de synes, de er sådan gået lidt i stå i det. Og det har jeg dykket lidt ned i. Det er jo sådan, at min generation og generationen også før mig, når vi skulle lære noget nyt, jamen så kunne vi tage en bog her, i det her tilfælde er det noget matematik, så kunne vi ellers bare gå i gang med at tærpe dem, starte for en ende af og bare sidde og lave øvelser i timevis. For eksempel sådan nogle her ganske almindelige matematik, plus, minus, gange, dividere og lidt brøkregning. Det var den måde, vi lærte ting på. Så kommer der lige pludselig de her AI-platforme, hvor at du har et promptfelt, og her der skal du sådan set bare skrive, hvad du gerne vil have, og så får du svar på alt. Og når jeg siger alt, jamen, så er det jo faktisk alt, som AI-platform kan hjælpe dig med. Så det, du skal være god til her, jamen det er udelukkende at prompte. Det med at sidde og bruge timevis og tærpe en bog og sidde og lave praktiske øvelser, jamen det har du sådan set ikke brug for mere. Og det har du så alligevel, fordi du kan jo træne i at blive bedre til at prompte. Og hvordan bliver man så lige bedre til det? Jamen en af de måder, som har hjulpet mig meget, jamen det er at finde nogle kreative ting, nogle ting, jeg synes, der er sjovt at sidde og lege med. Og der har jeg blandt andet programmet her, Heijin, som jeg har demonstreret tidligere, hvor jeg kan gå ind og lave en masse avatarer af mig selv, og få dem til at sige alle mulige ting. Det kan også være at lave introduktion til nogle videoer. Lad os lige prøve at kigge på det en gang. Hi, and welcome. Let me show you a tool that has saved me a lot of time, a lot of hassle. Der har jeg så bare bedt den om at lave en engelsk udgave, og så har jeg også lavet nogle danske udgaver. Hej og velkommen. Lad mig vise dig et værktøj, jeg bruger igen og igen. Og det, jeg synes, der er sjovt med Heijin, det er, at den går ind og skaber det, jeg prompter. Og det betyder, at jeg bliver nødt til at blive bedre og bedre til at udtrykke mig gennem prompt, og det er jo så den daglige træning, jeg får der. En anden ting, jeg også lige vil lave lidt PR for, som er rigtig sjovt, hvis man gerne vil træne til at være god til prompt, det er Higgsfield. Det er jo et program her, hvor du har adgang til alt inden for video og billedredigering. Og lad mig bare vise et par eksempler på, hvad man kan sidde og lave udelukkende ud fra de prompts, man giver den. Og det her, jamen der er jo meget af det, det kan ikke bruges til en skid, men det er mega sjovt at sidde og lave. Lad os kigge på det en gang. Og lad os kigge på andre ting. Og det her, det er videoer og billeder, jeg har skabt udelukkende ud for et prompt, hvor jeg ligesom giver udtryk for, hvad jeg gerne vil. Og man kan også lige lave noget transformation her. Den er meget sjov. Det er lige at transformere mig til Mads P. Og ja, man kan jo blive ved her. But nothing stops me. Og der har jeg faktisk min favorit, det er den her. Det synes jeg er uhyre morsom. Og sådan vil jeg bare kunne blive ved. Men det her, det er nogle rigtig gode platforme, hvor man får trænet i det der med at prompte. Så det der med at sidde og tærpe ting for at lære dem udenad, jamen det høves man sådan set ikke her på AI-platform. Det du bare skal lære at udtrykke dig præcis, hvad du gerne vil have. Og som sagt, der er der nogle rigtig gode kreative programmer her, som responderer på, hvad du beder dem om at gøre. Og på den måde, jamen så får du trænet din evne til at prompte. Og det man også lige kan gøre, man kan jo også bare gå ind og spørge ChatGPT'en her, det har jeg gjort her, lavet et lille prompt her, sådan der, hvor at jeg bare går ind og spørger den, at jamen, giv mig nogle øvelser, så jeg bliver bedre til at prompte, så at de svar, jeg får fra ChatGPT'en, at de bliver sådan minder mere om mig, og så giver den mig nogle øvelser her, hvordan jeg kan gå ind og træne. Så det vi bare skal have flyttet, jamen det er fra at sidde og tærpe i en bog og træne på et stykke papir, jamen så er det bare træning i det her lille promptfelt. Og jeg kan bare sige, at resultatet det udbliver ikke. Jamen jo mere du træner, og sådan er det om alt her i livet, jo dygtigere bliver du.
Så gå ind og prøv at finde nogle kreative programmer. Nu er det bare Hagen og Hixfield, jeg har lavet lidt PR for her. Men der er masser af ting, hvor du kan gå ind og træne dit prompt, så du bliver bedre. Og så bliver resultatet også bare bedre. Så ja, Fagre Nye Verden, bøgerne, dem kan vi smide over skulderen og i skraldespanden. Og så det hele, det drejer sig bare om det her berømte lille promptfelt. Undskyld. Så giv den gas derude, og jeg håber, du vil følge med på min kanal her.